Står du og overvejer, om du skal anskaffe et pallemagasin, eller er du bare nysgerrig for at vide, hvad et pallemagasin kan gøre for dig og din virksomhed, så har vi her hos Q-System lavet en top 8 fordele ved at anskaffe et Pallevator pallemagasin fra Q-System. Nummer 5. Pallevator pallemagasinet kan håndtere alle typer paller. Bruger du andre typer paller end europaller, så kan vi skræddersy et Pallevator pallemagasin, så det passer til de paller, du bruger, om det så er træ, plastik, metal eller noget helt fjerde. Det samme gælder med pallestørrelserne.